Jeg vil gerne have lov til at byde velkommen til forfatteren, kursuslederen og foredragsholderen Per Bruus Jensen endnu en gang. Velkommen til denne udsendelse om Martinus kosmologi, og vi skal i dag beskæftige os med et spændende og interessant emne, som vi har kaldt bønnen den varme linje. Og det har noget at gøre med, at hele det måde Martinus kosmologi er bygget op på, der er begrebet forsynet, guddommen og frem for alt forbindelsen til dette forsyn og guddom noget meget essentielt, noget meget vigtigt. Martinus, han udtrykte jo selv, at han forstod slet ikke, hvordan vi overhovedet tog at lade være med at bede, når vi levede i den verden, som vi levede i. Og derfor så kunne vi måske starte med at tale lidt om, hvordan Martinus' eget forhold til bøn egentlig var, fordi det tyder jo på, at han levede bønmæssigt meget nært med et forsyn. Ja, netop i den sammenhæng der er udtrykket en varm linje faktisk meget passende, meget relevant. Fordi for ham var bønnen jo en måde at være i forbindelse med sit eget bagland. Han var jo bevidst i, at han selv kom fra en højere verden og havde til opgave at vejlede i nogle ting og sager, som menneskene har brug for i dag. Og han var jo helt klar over, at han kom fra en verden, hvor man er bevidst i, at Gud er en realitet, og hvor man simpelthen lever sin hverdag i stadig nøje kontakt med Gud, som alt livs kilde. Og det var jo også et behov hos ham her under løsningen af den opgave, han havde. Det var jo at være i forbindelse med denne livs kilde hele tiden. Og måden at være det på, det er jo bøndens metode, bøndens princip. For ham var bønden, det var simpelthen den måde, han var i forbindelse med guddommen på, som en forudsætning for, at han kunne løse sin opgave rigtigt. Det vil sige, at han søgte decideret råd og vejledning? Det gjorde han. Både det og også kraft og styrke til at gennemføre opgaven, fordi det var jo mange gange både svært og belastende. Han startede jo på et økonomisk grundlag, der sådan set er lige nul. Og alene det at overleve socialt, og her må vi jo tænke på, at det er jo noget, der starter i 20'erne, hvor vi står foran den store økonomiske verdenskrise osv. Det at komme igennem sådan en periode med sådan et budskab som det her, og hvor han jo samtidig ud fra sine moralske normer ikke vil prostituere sig på nogen som helst måde, det er meget svært og har stillet krav både til stor tillid til guddommens hensigter med det, og også at få hjælp og støtte og nogle gode indfald til, hvordan man kan gribe det an. Og i den forbindelse, der gør han jo opmærksom på, at en side ved bønden, det er jo at bede om noget konkret og bede om hjælp til dit og dat, eller bede om, at noget må lykkes. Noget andet, det er at bede om hjælp og kraft til at stå det igennem nogle andre omstændigheder, uanset hvor godt det går eller ej. Mm. Og det var jo også noget, han fremhævede mange gange, at begge disse to sider af bønden bør man holde sig for øje. Fordi det er jo ikke altid, at situationen den gør det muligt, at man kan blive hjulpet lige her og nu, eller lige på præcis den måde, man selv forestiller sig det rigtige. Men man kan være helt sikker på, at hvis man beder om hjælp og kraft og styrke til at stå tingene igennem og afvente, at guddommens tid kommer, det er man altid sikker på at få opfyldt. Og det havde han selv oplevet mange eksempler på. Mm-hmm. Kan du huske noget fra din tid? Nogle eksempler på, hvordan du selv oplevede, at han ligesom brugte bønden som en lem? Det var jo ikke, altså for ham var bønden jo ikke en ceremoni med at falde på knæ eller noget som helst. Det var jo simpelthen en indstilling i sindet hele tiden. Og han siger om sig selv, at han kan ikke huske den eneste dag i sit liv, hvor han ikke har bedt til Gud. Og det er jo min opfattelse af, at han sådan set næsten permanent var i forbindelse med Gud gennem en bestemt indstilling af sin bevidsthed. Og når det er sagt, så kan man selvfølgelig tilføje, at nogle gange så blev den forbindelse brugt kraftigere end andre. Det er jo klart, at hvis der var problemer eller ting, der skulle afklares, så benyttede han den jo i højere grad. Men hvordan det helt nøjagtigt hang sammen, det har jeg ikke brugt ham ud om, for det synes jeg ligesom var et for privat anliggende. Men der kunne jo i og for sig godt have været grund til det, fordi ved siden af bønden, så havde han jo sin intuition og kosmisk bevidsthed, og derigennem jo denne pipeline ind til Guds viden om alting. Så jeg må sige, som min egen konklusion, så oplever jeg hans holdning til bønden som en måde at holde sig i forbindelse, holde sig i organisk forbindelse med det, som er selve livets kilde. Han sagde om guddomsbegrebet, at det i åndelig forstand svarer til tyngdekraftens rolle på det fysiske plan.
der er det jo sådan, at man taler om, at jordkloden har et tyngdecenter, og det er jo selve centrum inde i jordkloden, lænet i jordkuglen. Og det er jo fra dette center, at tyngdekraften udgår og holder os alle sammen fast på jordkuglen. Og dermed så er dette tyngdecenter, det er jo det, der ligesom bestemmer vores fysiske orientering hele tiden. Det kan mennesker, der bliver svimlet, jo tale med om, at det vil sige at miste denne orientering. På samme måde i åndelig forstand, så er guddomsbegrebet og ikke alene troen på, men åndelig her i dette tilfælde en viden om, at Gud er en virkelighed, er en realitet, og at denne realitet i virkeligheden også er livets kilde. Det er et tilsvarende åndeligt tyngdecenter, ud fra hvilket hele ens åndelige orientering er bestemt. Og det var det så udpræget for hans vedkommende. Man kan sige, at han havde det på to måder, som du ligesom gav udtryk for før. Ja. Han havde det, hvor han selv kunne stille sig ind og se tingene, som de hang sammen med sit kosmiske intuitionsoverblik. Ja, det er. Og så derudover havde han den emotionelle del, som ja. Ligesom var, ja, lad os tale sammen. Ja. Jeg har behov for at føle noget nu. Jeg har behov til at føle Guds nærhed. Ja. Det er det, det handler om. Ja. Og så at føle sig et med det væsen, som er alle livet. Det lyder rædselsfuldt, men hvad skal man næsten sige? Fordi alle levende væsener er jo i virkeligheden dele af et og samme levende væsen, nemlig det væsen, vi har lært at kende under begrebet Gud. Og dette væsen opfatter også sig selv som et væsen, akkurat som vi hver for sig opfatter os som et væsen. Og det at holde sig i forbindelse med dette alvæsen, eller overvæsen, altså dette guddomsvæsen, det er ensbetydende med en umådelig lykkefølelse, akkurat som det lille barn kun føler sig tryg, hvis det er i nærheden af sin mor, eller føler sig i nær kontakt med sin mor. Sådan føler det kosmiske bevidste væsen, som ved at Gud er til, også et organisk behov for, også emotionelt organisk at føle sig i nøje kontakt med og samklang med guddommen. Det kan måske for nogle lyttere lyde lidt besynderligt, fordi det virker som om, at der optræder et nyt autoritetsbehov. Men forskellen er jo ret stor, ikke? På det gamle autoritetsbehov og så et nyt, hvis man kan tale om et autoritetsbehov i forbindelse med en organisk forbindelse til guddommen. Jamen altså, jeg ved ikke helt præcis, hvad der ligger i det, men jeg vil igen henvise til de erfaringer, man har gjort med små børn og deres forhold til moren, til modervæsenet. At sådan en lille barns tryghed er helt betinget af, at det er i kontakt med moren, kan mærke hende eller lugte hende. Det har man jo lavet masser af forsøg med, meget spændende forsøg for nylig på øvrigt, hvor det har vist sig, at bare lugten af moren er nok til at indgive barnets tryghed. Mm. Og hvor selv ganske små nyfødte børn, der ikke er mere end et par dage gamle, kan kende forskel på lugten af deres mor og lugten af en anden kvinde, selvom hun også har et barn, altså er digegivende osv. Det kan det kende, og det retter konsekvens i den opmærksomhed mod morens lugt. Hvis ikke det kan få anden form for forbindelse med hende, så bare det at have morens lugt, det er nok til at give det følelse af tryghed. Og på samme måde med det kosmisk bevidste væsen, der ved, at det er en del af guddomsvæsenet, og som samtidig erkender, at det lever i en verden, hvor næsten ingen tror for alvor på, at Gud er en virkelighed, og som er en farlig verden på en masse områder, som stiller voldsomme udfordringer osv. og krav. Der er det vigtigt for følelseslivet og hele fornemmelsen af sin egen intakthed og integritet at føle en organisk forbindelse til den livskilde, man er udgået fra. Også fordi det er jo samtidig ensbetydende med at bevare fornemmelsen af den verden, man kommer fra. Hvor det at være bevidst om Guds væsen og føle Guds nærhed i alting, jo er noget aldeles obligatorisk. Martinus opfordrede jo faktisk folk til at bruge bønnen meget kraftigt, ikke? Ja, det gjorde han jo af mange grunde. Der var jo mange, der spurgte Martinus råd med hensyn til det at meditere. Mange mennesker, som mødte hans arbejde, blev jo det hele taget interesseret i deres egen åndelige udvikling, selvfølgelig. Og blev jo herunder også interesseret i at nærme sig oplevelsen af Gud som et levende væsen. En del af disse mennesker havde jo hørt om meditation og yoga og de teknikker, som der er mulighed for at bruge, og som kan skabe nogle kraftige resultater. Og mange af disse mennesker spurgte Martinus til råd, hvad der var den bedste måde at gribe tingene an på. Og der anbefalede han jo bønden som den sikreste, fordi disse meditationsteknikker var udmærket, de i øvrigt kunne være. Og ikke mindst, hvis der var tale om en kompetent lærer eller vejleder, det er jo meget vigtigt i den sammenhæng. Så var de alligevel, kunne de være forbundet med forskellige faremomenter, som der ikke optrådte i forbindelse med bønden.
Og han gjorde i samme forbindelse opmærksom på, at det med bønden kan ses under to synsvinkler. Nemlig på den ene side dette, at altså, når det drejer sig om bøn, så har man jo trygt en forestilling om, at der bliver bedt om et eller andet. Og det er jo den ene side af bønden, det er jo umiddelbart nærliggende, hvad det er, det drejer sig om. Hvad der ikke er så nærliggende, men som er det vigtigste set fra Martinus synsvinkel, også i relation til spørgsmålet om meditation, og det er nærmest af Gud, og en teknik, der gør det muligt, det er jo dette, at en stadig anvendelse af bønden er ensbetydende med, at man inddrager nogle centre i sin hjernestruktur, der mere eller mindre ligger latent hos alle mennesker, men som er bestemt til en dag at skulle bære den klare dagsbevidste viden og fornemmelse af Guds væren, sådan at man også her i den fysiske verden kan føle Guds nærhed. Og disse centre, de bliver aktiveret, når man benytter sig af bønden. Efterhånden, som man bliver mere og mere trænet op i bøndens teknik, akkurat som hvis det var en yogateknik, så vil disse centre begynde at røre på sig på en sådan måde, at man pludselig begynder at mærke, at det giver pote, om jeg så må sige. Der begynder pludselig at opstå en fornemmelse af dette højere væsens, ikke alene eksistens, men også nærhed, på en sådan måde, at det giver en følelse af umådelig fred og tryghed, og samtidig kan det ovenikøbet medføre, at der glimtvis begynder at opstå forståelse for en masse ting, som man ikke havde drømt, og muligheden af at få afklaret. Så det opstår helt spontant, og uden at man i og for sig beder om det formelt, så er de ting, man egentlig har behov for, det opstår helt spontant indfald til, hvordan man kan løse det, og dermed bekræfter det sig, hvad Jesus har sagt, at Gud kender ens behov længe, inden man har formuleret dem i bønnen. Og selvfølgelig er det sådan. Men det at opleve det på den måde, det er jo klart vidunderligt i en så farlig verden, som den, jeg trods alt lever i. Der findes en meget smuk lille bog, der hedder En russisk pilgrims erindringer. Der handler om en russisk pilgrim fra, jeg tror, fra 1400-tallet, som har efterladt sine erindringer, vist nok i første omgang som overleveret, men så er det blevet skrevet ned og findes sig altså i dag i en tekst. Denne pilgrim forklarer, hvorledes han kom ind på at benytte sig af det, man i dag kalder Jesusbønden. Og det er en bøn, der former sig gennem 7 ord, der lyder: Herre Jesus Kristus, forbarm dig over mig. Og teknikken går ud på, at man gentager denne sætning hele tiden i sin bevidsthed. Det er en slags mantra-yoga. Ja, faktisk en slags mantra-yoga. Og det vil så, hvis man kan gennemføre det, og det kræver selvfølgelig nogle betingelser, som almindelige mennesker i det vestlige samfund ikke har. Men jeg nævner det kun som et eksempel på, hvad det kan føre med sig at benytte en sådan bønsteknik. Ja. Som jo rummer et meget stort element af både udholdenhed, tillid og ydmyghed i sig. Han er jo sådan set en social taber, denne pilgrim, og lever uden for samfundet uhyre fattigt, men efterhånden som han kommer i gang med denne bøn, så får han adgang til en rigdomskilde, som langt overtrumfer, hvad man kunne komme i besiddelse af gennem altså fysisk indsats og fysisk social position og status osv. Og han oplever blandt andet, hvordan at bønnen fra at have plads i hans hoved, så at sige, som en melodi, man ikke kan komme af med, så flytter den ned i hjertet. Og derfor kalder man den også hjertebønden. For den flytter så siden ned i hjertet og bliver befordret af hjerteslaget i sådan en syvfoldig rytme. Så han behøver ikke at tænke på den til sidst. Den var der bare at blive befordret af hjerteslaget. Og på det tidspunkt, hvor det begyndte at lykkes eller opstå, og efter det var opstået, så oplevede han gang på gang, hvordan han ikke alene var bevidst i, at Gud var en virkelighed, men også begyndte at få indsigt i Guds viden på områder, der var betydning for ham selv, og de ting, han selv stod i. Altså intuition. Ja, det kan man godt sige, at det er en slags intuition. Han havde jo ikke sådan dagsbevidst kontrol over den. Nej, nej. Men det kom som indfald, som lyse indfald, og som pludselig åbenbarer af ting og sager, og der siger han jo om en del af dem, at det turde han slet ikke røbe, fordi det var faktisk dybe hemmeligheder for det almindelige menneske. Og det kan jeg selvfølgelig godt have sagt, men jeg har en meget stærk fornemmelse af, at det er virkelig, at det forholder sig sådan. Fordi Martinus sagde noget lignende, at han vidste jo mange ting, som han slet ikke turde komme frem med. Fordi det rummede kræfter så store, så hvis de blev misbrugt, så ville atombomben, det ville være en ren skovtursoplevelse i forhold til det, der kunne lade sig gøre. Det var kræfter, der var så stærke, at man endnu kunne neutralisere en atombombe i selve eksplosionsøjeblikket. Så. Men det nævner jeg bare som et eksempel på, det er en bog, der er tilgængelig. Jeg tror, det er en Skars forlag, der udgiver den. Og den hedder En russisk pilgrims erindringer.
Og det, den er et meget fint eksempel på, hvordan man gennem selve bønsudøvelsen, uden at der ligger noget som helst andet formelt behov i den, end det som ordene siger, at selve bønsudøvelsen aktiverer disse centre i hjernen, som helt organisk sætter ind i forbindelse med livskilden, med guddommen, på en måde, der er uhyre berigende for en selv, og får en til at føle en stor tryghed, selv i de mest utrerede sociale tabersituationer, som han netop var igen den ene gang efter den anden. Umiddelbart kan det jo lyde lidt suggestionsbetonet måden, og det leder jo også tanken hen på Hare Krishna, Rama, Rama, Rama. Ja, men det kan man jo ikke, jeg vil bestemt ikke afvise, at det også er en tilsvarende teknik. Det, der det står fast, altså ude fra Martinus' forklaring, det er altså, at der er disse centre, som er bestemt tænker i fremtiden, at skulle befordre den organiske fornemmelse af Gud som virkelighed og af Guds nærhed. Altså igen det, at der skal være organer til alt. Netop, ja. Og at disse centre på et tidspunkt er bestemt til at skulle blive aktiveret, og at man godt kan fremme deres virksomhed en lille smule igennem denne bønsteknik, endda en hel del, sådan at man på det grundlag kan føle Gud som en virkelighed, som det er værd at bede til, og om ikke andet så om dette at få kraft og styrke til at stå de problemer igennem, som man ikke kan komme ud af set i relation til den skæbnesituation, man har skabt for sig selv, og de erfaringer, man nødvendigvis må gøre som et led i den undervisning, udviklingen er udtryk for. Du nævnte før, at der egentlig var to slags bønner. Man kan sige, den slags bøn, som gik decideret på, jeg vil ønske, at det skete, eller sådan og sådan blev afklaret, eller lignende. Og så var der den mere generelt styrkende bøn. Martinus har vel egentlig fremhævet en bestemt bøn, som værende en ret kosmisk, logisk bøn. Ja, det er jo bønnen Fader vor. Ja, det har han en lidt speciel indstilling til, hvis man kan sige det sådan, ikke? Eller forklaring på. Ja, altså han har skrevet en lille bog, hvor han bøndens mysterium, hvor han gennemgår bønnen Fader vor og forklarer, hvad der ud fra en kosmisk betragtning ligger i den. Og viser, hvordan denne bøn er ideel på den måde, at enhver af dens sætninger leder frem til at udtrykke et ønske om, at Guds vilje med mennesket måske. Altså ske din vilje. Ja, ske din vilje, ikke? Ja. Hvor det viser sig, at den udvikling, mennesket befinder sig i, og som jo ingen havde kendskab på det tidspunkt, hvor Jesus formulerede bønnen Fader vor, at denne udvikling, den er der netop taget hensyn til og højde for i bønnen. Komme dit rige, for eksempel, det er jo at påkalde sig den situation, som er netop er under udvikling, ifølge Martinus, at mennesket er på vej mod et helt nyt naturrige på jorden, som det selv skal danne, nemlig det rigtige menneskerige, hvor mennesket som en selvfølge er bevidst i Guds eksistens og væren. Og dette rige er det netop, som man påkalder og anråber og beder om at få virkelig gjort igennem, blandt andet sætningen komme dit rige. Og det var jo det samme rige, Jesus talte om for sit eget vedkommende, når han siger, mit rige er ikke af denne verden. Det var det jo ikke på det tidspunkt, men det vil der altså blive en dag, hvis man tager tro med sinus. Og sådan er, hvis man gennemgår bønnen i alle dens faser der, så er det jo en kosmisk bøn på den måde, at den er egentlig ikke egoistisk orienteret på nogen som helst måde, men er orienteret mod al min vels fuldbyrdelse. Og giv mig i dag mit daglige brød. Ja, men det er klart nok. Og det ligger der også i virkeligheden en vis dybsindighed i. Men først og fremmest så er det at overleve jo en betingelse for, at man overhovedet kan spille nogen rolle, både for sig selv og for samfundet. Og da man jo er repræsentant for guddomsvæsenet og ikke er sat på jorden for ingenting, så er det at overleve ikke alene et personligt anliggende, men også noget guddommen selv er interesseret i. Fordi man er jo Guds forlængede arm ind i den fysiske verden, og man er her med bestemte hensigter for øje. Nemlig at tage del i den udvikling, som i tidens fylde vil muliggøre skabelsen af det rigtige menneskerige. Og det at skabe det rigtige menneskerige på jorden, det er i virkeligheden det projekt, guddommen har under udvikling, gennem det fænomen, vi kalder evolution, menneskets evolution. Nu kommer vi jo så til at tale om mennesket i guddommens projekt. Det skal vi gøre mere ud af i en kommende udsendelse, faktisk den næste udsendelse, hvor vi skal kigge lidt nærmere på en titel, der hedder Det store eksperiment, nemlig det fantastiske, spændende eksperiment, der er ved at finde sted. Men vi nærmede os jo ideen med, at vi selv er en del af denne samlede helhed, og en væsentlig del ikke mindst. Og det leder os jo hen til begrebet forsynet, og begrebet, hvem er det, man beder til. Men hvis vi nu lige i første omgang kunne sige forsyn, fordi selvfølgelig beder man til et forsyn,
Men i virkeligheden så er vi jo alle sammen en del af det forsyn, ikke? Nemlig som du selv kan udtrykke for menneskene her på kloden. Ja, både ja og nej. Ja. Fordi i udtrykket forsynet, så ligger der jo udtrykkeligt tanken om et væsen, der har forudseenhed. Og den har mennesket jo så bekendt kun i meget ringe udstrækning, fordi det kan vores prognoser alene om vejret og meget andre ting. Det er jo klart, det kan det jo klart vise, at vores forudseenhed er ikke voldsomt stor. Det kan man ikke sige nej. Så man håber jo på, at Gud har større overblik over tingene, når man taler om Gud som forsynet. Og det er jo sådan set netop det, der bekræfter sig igennem med det, jeg fortalte dig før, om den bønsteknik, der fører til, at man pludselig får indfald om ting og sager, som løser problemer. Man har ikke alene i øjeblikket, men som faktisk ligger og venter ude i fremtiden, sådan at man egentlig er forberedt på dem, og hvordan de skal takles og løses. Så på den måde kan man sige, at forsynet gør sig gældende, og på den måde kan man også sige, at det bekræfter sig, at inden man har udtalt bønnen, så er den allerede hørt. Fordi den starter jo i bevidstheden som en tanke og i hjertet dybest set. Og det, som et menneske tænker, det er jo åbenbart på det åndelige plan, hvor de organer er til stede, som guddommen arbejder igennem, når det drejer sig om at bønhøre menneskene på en eller anden måde. Ja, for hvor går bønnen hen? Ja, det er nemlig det. Den bliver opfattet af Gud som levende væsen betragtet. Så kan man sige, jamen, hvordan kan Gud der holde styr på alt det, som går til ham eller hende. Hvis man tænker sig, at alle jordens mennesker bader til Gud om alt muligt forskelligt, hvordan kan han holde det ud fra hinanden osv. Men det er jo den måde, Gud er Gud på og overlegen i forhold til alle andre væsener. Det er jo, at Gud kan fungere både som en enhed og igennem alle mulige underordnede enheder. De væsener, som er med til at danne Gud. Men det kommer vi ind på en senere udsendelse, hvor man egentlig skal forstå Guds begrebet. Så det kan jeg nok ikke fordybe mig så meget i her. Men nøjes med at sige, at Gud arbejder igennem væsener, når det drejer sig om at bønhøre mennesker på den ene eller den anden måde, så arbejder Gud gennem væsener, der er specielt egnet til at kunne hjælpe menneskene i de her de situationer, de befinder sig i. Og det er jo opfattet jo allerede i forvejen som skytsengle. Det har vi jo været inde på, det begreb tidligere. En lille smule i hvert fald. Og det er jo væsener, der lever i den åndelige verden, enten fordi de er afdøde fra den fysiske verden, og er i stand til at løse en eller anden beskyttelsesopgave i den åndelige verden, rettet imod de mennesker, og øvrigt også dyr, som stadigvæk lever i den fysiske verden. Og det er også væsener, som i kraft af deres udviklingstrin er blevet hjemmehørende i den åndelige verden, og som kan optræde som Guds redskaber for menneskets beskyttelse og bønhørelse fra den åndelige plan. Det er disse væsener, der optræder på Guds vegne, og spiller rollen som forsyn for mennesket. Der var engang en, der sagde, fra en åndelig verden til en gruppe fysiske mennesker, I skulle bare vide, hvor vanskeligt det er at få det hele til at se så tilfældigt ud. Ja, det er måske meget godt sagt. Fordi man i virkeligheden, når det kommer til stykket, jo ikke opfatter bønhørelsen altid på den måde, som den ligesom bliver lagt frem, fordi den fremkommer som det, vi kalder hændelser. Ja, bønhørelsen. Ja. Ja, netop, ja. Og det er vel egentlig et problem, vi mennesker har, at vi opdager, hvad der egentlig reelt sker. Ja, det kan man godt sige. For hvis man tænker sig en bøn om et eller andet ganske bestemt, som for den bedende synes at være aktuelt her og nu, og det fra den åndelige verden set ikke kan lade sig gøre her og nu, fordi skæbnemæssigt er det udelukket, men man kan så ved hjælp af nogle forskellige indgreb, så kan man imødekomme væsenet på andre måder og senere, i senere forløb. Så er det jo meget tit, at den pågældende helt har glemt bønden og opgivet håbet om, at det skal blive opfyldt. Men hvor det rent faktisk bliver imødekommet, så vidt det overhovedet kan lade sig gøre, senere ved, at der pludselig indtræder en eller anden hændelse, eller måske flere sammenfaldende hændelser, som for det pågældende menneske på det tidspunkt ser ud som tilfældige begivenheder, der pludselig indtræffer, og som man måske ikke engang gennemskuer af bøndens bønhørelse, og som man derfor ikke engang måske takker for, når der kommer til stykket. Det kan meget vel tænkes. Der sker jo også nogle gange det, at man beder om noget, og så får man det, men det var ikke lige på den måde, man havde tænkt sig det. Muligheden er jo ikke jo. Nå, men jeg tænker på, jeg havde et eksempel, der var en pige, som engang bad inderligt om der ikke måtte komme nogen og hjælpe hende med hendes yogainstitut. Nå. Og det, hun egentlig bad om, det var jo en partner, altså, samtidig. Ja, ikke? Ja, vidste jeg. Det var så skæbnemæssigt ikke muligt, men der kom jo så et ægte par,
flyttede ind i hendes lejlighed og skabte et større yogainstitut for hende. Mm-hmm. Men det skabte så en ulyksalig kærlighedsforhold og en masse problemstillinger. Ja. Så hun fik jo altså, hvad hun gerne ville have, men hun fik jo altså også det, man populært kalder nogle bivirkninger. Ja, ja. Der var omkostninger. Der var omkostninger af skæbne, af skæbnebetonet art. Ja, vist. Jo, og i de omkostninger kan man måske så også finde nogle udfordringer til vedkommende selv. Nogle udfordringer, der vil klarlægge og afsløre, hvilket niveau hun selv befinder sig på rent udviklingsmæssigt. Og som derigennem også vil afsløre, hvad der stadigvæk er brug for undervisning for vedkommende selv. Så på den måde bliver bønden hørt, men ikke lige. Nej, det er jo helt generelt, fordi mennesker kender jo meget ofte ikke sit eget vel. Men det gør guddommen til gengæld. Og er der overhovedet tænder en bønhørelse, hvad der meget tit er for mennesker, der benytter bøndens teknik? For det er jo en anden side af sagen, man også bør lige nævne. For man kan jo tænke sig, at hvis guddommen er alvidende, hvad er der så at bede om? Han ved jo det hele på forhånd. Jo vist så, men altså, det er jo meget tit, at den måde bønhørelsen kan finde sted på, den forudsætter en vis åbenhed hos vedkommende selv. Og hvis ikke den er til stede, så kan det rent faktisk ikke lade sig gøre, at imødekomme de ønsker og behov, der rent faktisk er til stede. Og bønden er en måde at åbne sig på. Og ligesom det på det fysiske plan gælder, at man ikke kan lægge gaver i knyttede hænder, så gælder det altså også i relation til det åndelige plan, hvis ikke man åbner sig for de muligheder, der består for at få hjælp, jamen så kan hjælpen rent faktisk ikke finde sted og ikke fuldbyrdes. Så er det i hvert fald uhyre vanskeligt, og vil kun ske i tilfælde, hvor det fra det åndelige plan set er magtpålæggende, at vedkommende beskyttes af hensyn til senere forløb, som man har interesse i at se gennemført. Du brugte tidligere ordet det private bøn. Der var noget privat ved bønnen. Vil du prøve at uddybe det? Nå, jamen altså, dermed tænker jeg på, at man beder om noget for sig selv. Og det er jo det mest almindelige selvfølgelig, at man beder om noget for sig selv. Og det er jo der, altså bønnen fader, hvor afviger, fordi der beder man i en vis forstand om noget for sig selv, men i virkeligheden så beder man på hele menneskehedens vegne, når der kommer til stykket. Mm. Så på den måde er det en mere almen, en mere kosmisk orienteret bøn, kan man sige. Men i almindelighed så beder folk jo om noget for sig selv, fordi vi står jo alle sammen på et eller andet tidspunkt i nogle problemer, og det er meget sjældent, at folk undgår det. Så man ikke selv kan klare, så man ikke kan overskue, så man ikke synes ser sig i stand til at takle på en konstruktiv måde. Og der er det jo rimeligt, at man beder om hjælp til det. Men helt naivt er der jo også mennesker, der beder om at få en ny bil, og beder om at vinde i lotto, og så videre og så videre. Og det er, jeg tror ikke, der findes noget eksempel på, at sådan nogle bønder bliver vedkommet. Ikke men mindre, det lige ligger for skæbne, men det er nemlig det ene. Eller hvis det blev imødekommet, at det så ville sætte en udvikling i gang, som vedkommende har brug for. Fordi hensigten med det hele og med hele opholdet i den fysiske verden, det er jo utrygtigt erfaringsdannelse. At bibringe mennesket erfaringer på en lang række områder, som gør, at det udvikler sig hen imod det mål, som er guddommens hensigt med mennesket, nemlig at gøre det til et fuldt og færdigt, rigtigt menneske, som har rådighed over kosmisk bevidsthed. Det er jo målet med det, og der er kun det at vinde i lotto. For eksempel, for nu at tage noget helt banalt, det kunne godt være nyttigt i den sags tjeneste, fordi det viser sig jo faktisk, at mennesker, der vinder en stor pengegevinst, de meget, meget ofte, hvis ikke altid, kommer ind i en forceret udvikling. Og ikke mindst fordi særdeles ofte, så er de ikke i stand til at administrere den mulighed, der pludselig kommer til rådighed. Den er de ikke i stand til at administrere på en måde, der er i deres egne sande interesser, og skaber derigennem problemer for sig selv. Så man kan sige, at det at vinde i lotto, det kan meget vel blive en mulighed for at skabe nogle problemer for sig selv, som man overhovedet ikke havde adgang til tidligere. Og derigennem befordrer man så en udvikling for sig selv. Så man skal jo, man kan slutte det her, eller i hvert fald forløb ved at runde af med at sige, at uanset hvad man beder om, så er det klogt at føje til, hvad Jesus sagde i Getsemane have, men ske ikke min, men din vilje. Fordi Gud ved, hvad der tjener mennesket bedst, i modsætning til mennesket selv. Og derfor er det klogt at føje den klausul til. Også fordi det viser jo den ydmyghed og den åbenhed og indstilling til Guds vilje, som er det vigtigste i hele sagen, når det drejer sig om konkret bønhørelse. At man accepterer den løsning på tingene, som Gud ud fra sit overblik ser er bedst for vedkommende. Den skæbne, som vi jo rummer igennem, skal vi sige, de handlinger, de ting, som vi har gjort, den vil jo føre os ud i en masse, kan vi sige, både lidelser og glæder og ting og sager. Og det er jo ofte sådan, at
man har indtryk af, at jo mere udviklede væsnerne er, jo mere forstår de den der med Guds vilje ske. Altså, man starter ligesom på et plan med at, som du siger, bede om de livsfornødenheder og ting og sager. Ja. Og efterhånden så, jo mere af væsenet udvikler sig og egentlig opstår som en større og større individualitet og kan mere og mere, jo mere rummer det samtidig en et samhørighed med guddommen og giver sig faktisk så hen. Man kan sige, når det virkelig har fået frihed til at gøre, hvad det vil, så vil det bare gøre Guds vilje. Og så opstår det for en masse ting, ja. Ja. Men det er jo sammen med, at den åndelige horisont, man til enhver tid har til rådighed, den afgør jo, hvad man kan gennemskue som værende i ens egne sande interesser. Og jo mindre man ved om livet, jo større fejltagelser, men og mere nærliggende fejltagelser vil man også være i stand til at begå. Mens det selvfølgelig også omvendt gælder, jo mere man ved om livet, jo mere er der af det, som tidligere kunne friste, man frivilligt afstår fra, fordi man kan se, at hvis man undersøger det til bund, så gælder det i masser af tilfælde, at det drejer sig først den søde kløe, og så bagefter den sure svige, og det er man ikke interesseret i, og derfor så afstår man på forhånd fra det. Det er ganske almindelig snusfornuft, som man får hjælp til at gennemføre, fordi man altså, som sagt, kommer i besiddelse af stadig større overblik over tingene. Der er jo ikke noget specielt mærkværdigt i det. Det er jo bare udtryk for, at man forstår mere og mere af, hvad der er i ens egen sande interesse. I forbindelse med det, at man forstår mere og mere, der opstår jo altså også det begreb, at bønhørelser i det hele taget livs tale opdages igennem medmenneskene. Og det var jo også noget, Martinus gjorde meget ud af livets tale. Ja. Altså prøvede ligesom at sige, at der taler guddommen, ligesom i bønden faktisk igennem det. Jo, altså Martinus opfattede jo hele menneskets korrespondance med den virkelighed, det er omgivet af i form af andre væsener og ja, det hele taget dets omgivelse. Det opfattede Martinus jo naturligvis som en guddommelig korrespondance, altså som en vekselvirkning mellem det enkelte menneske og guddommen. Fordi, og det er jo det, vi kommer ind på senere, for Martinus var guddommen jo alt, hvad der eksisterer. Hele universet er dybest set et levende væsen, og det er dette væsen, der er guddommen, og vi er dele af dette væsen alle sammen. Derfor så er den daglige tilværelse, det er en vekselvirkning med Gud. Alle de andre væsener er Guds repræsentanter, både de fysiske væsener og selvfølgelig også den åndelige verden. Det er Guds repræsentanter. Netop den måde, at forsynet virker på, det havde du en lille historie om. Ja, det er det, bare for at give et eksempel på, hvordan forsynet kan virke som forsyn. Og det handler om en mand, som var meget religiøs og levede altså et liv med meget hyppig anvendelse af bønden. Og så fortælles det, at han på et tidspunkt skulle rejse til Amerika, tror jeg nok, med et bestemt skib. Og på vejen til havnen, så skal han passere igennem en park, hvor han får øje på en lille blomst inde i et bed, som han var også meget botanisk interesseret, som han ikke havde drømt om kunne eksistere i sådan en park der, kunne findes i sådan en park. Og han bliver nysgerrig og træder lige ind på græsplænen for at se den nærmere an. Så han er godt nok sent på den, men han vil da alligevel se, om det virkelig er rigtigt, at det er den blomst, den virkelig opstår i sådan en park der. Nu er det så uheldigt, at det er forbudt at træde på græsset. Og skæbnen vil, at netop en havebetjent kommer rundt om et hjørne og ser, at han træder ind på græsset. Og da han er meget nidkær, denne havebetjent, så tager han fat i manden. Og det udvikler sig så til et lille skænderi mellem dem. Fordi manden, han er jo omgående klar over, at han har ikke tid til at snakke med havebetjenten. Men det opildner havebetjenten endnu mere. Så resultatet er, at han bliver taget med til et eller andet kontor og bliver skrevet op og så videre, at det skal have følger. Det har i første række den følge, at manden kommer for sent til sit skib. Ja. Men det har altså den lykkelige følge, at han overlever, at skibet forliser, hvor alle passagererne de drukner. Så guddommen brugte ikke alene blomsten, nej, men også den nidkære betjent, ja, som jo udtrykte noget negativt overfor. Ja, akkurat. I første omgang, altså, det er jo det, der er nemlig af sagen, som vi var inde på, at de midler, som Gud tager i anvendelse for at fremme menneskets eget bedste, de er jo ikke altid umiddelbart behagelige. Men hvis ikke der er andre til rådighed, så gælder alle knep jo i en højere sags tjeneste, fordi her har vi jo tilfælde, hvor man kan citere det russiske ordsprog, at når først man har mistet hovedet, så kan det være lige meget med frisyren. har du selv oplevet nogle ting, hvor du ligesom har set Martinus, skal vi sige, drage konsekvens af
en bøn af livets tale, af forsynets måde at, at give ham besked på. Ikke som jeg lige kan komme i tanke om. Ikke sådan umiddelbart, nej. Men han prøvede jo ligesom at tale også om begrebet at være foran eller bagved forsynet. Kunne du uddybe det lidt mere? Nå, jamen altså, hvis vi skal tale om de relationer til bønden og begrebet ydmyghed, så kan vi jo tage det ind i sammenhæng med netop menneskets ønske om at forsere sin egen udvikling, blandt andet gennem det at inddrage særlige åndelige teknikker og sådan noget. Der så Martinus jo sådan på det, at ofte så var dette ønske jo dybest set dikteret af forfængelighed i højere grad end ønsket om at komme i kontakt med guddommen. Fordi man skal gøre sig klart, at det at komme i kontakt med guddommen, det er jo samtidig at blive bevidst i sin egen rolle, set i relation til guddommen. Og det vil altid være forbundet med opgaver. Og det tænker folk jo ikke rigtigt over, at det kan være konsekvensen. Så det er meget tit i den sammenhæng, at man får ud af de farer, der kan ligge og lure ved sådan teknikker. Så det er ikke altid folk tænker på, hvad det egentlig kan føre med sig. Og under omstændigheder, så gælder det, at det, som teknikker kan bibringe, det er allerede forberedt på en sådan måde, det vil under omstændigheder komme i menneskets eje, efterhånden som dets udvikling naturligt fuldbyrder sig. Og der kan man sige, at hvis man insisterer på at tage sådanne teknikker i anvendelse, og ikke mindst hvis det er ud fra et forfængeligt ønske om at ligesom komme foran andre i udviklingen, eller i hvert fald være langt fremme i udviklingen, Så kan man sige, der har man et eksempel på, at man ligesom vil være foran forsynet. Fordi forsynet har forberedt menneskets udvikling på en måde, som i store træk er farefri. Men i det øjeblik, man forser det på den måde, så kan man både påhøre sig selv visse faremomenter. Og som for eksempel hvad? Ja, at sådan et åndeligt center pludselig kan åbne sig og lade energier strømme ind i hjernen på en måde, som man slet ikke kan tåle, som man ikke er forberedt på, som man måske ikke kan fordøje, når det kommer til stykket. Fordi der er mange af disse energier, der giver viden om ting, som man ikke har drømt om eksisterede, og som man ikke har nogen baggrund for at kunne forklare sig selv intellektuelt, eller måske endda slet ikke få ind i sit eget sprog. I det hele taget er det meget kraftige energier, det kan dreje sig om, som ligefrem kan skade hjernen og centralnervesystemet. Og det har man jo eksempler på, at mennesker er kommet galt afsted. Man taler jo også om kundalini-kraften, som man er i stand til at rejse. Altså det er jo en livskraft, som er inde i alle mennesker, som er mere eller mindre sovende med hensyn til sin sande kapacitet, til sin sande udfoldelse. Og den kan godt vækkes til live igennem sådanne teknikker. Men hvis ikke man har styr på det, eller det sker på en måde, hvor det er uden for kontrollen, så kan det skade mennesket kolossalt og føre det til vanvid og sindssyg og en fuldstændig utålig tilværelse. Man fortæller nok om en yogi, som var meget erfaren ud i disse teknikker, men som ikke desto mindre fik åbnet for nogle centre, som frigjorde energier, han slet ikke kunne kontrollere, og som blandt andet medførte, at han så sådan en roterende sol for sit indre blik, både dag og nat. Han kunne ikke komme af med den, og det var et rent mareridt for ham. Ja, det vil sige, det tog meget lang tid for ham at få det neutraliseret. Det lykkedes vist nok til sidst, men han gennemlevede nogle meget, meget svære år, hvor han var på vanvidensrand, fordi det var jo utåligt at se den her roterende sol både dag og nat. Og det kan man jo tage som et eksempel på det. Og Martinus blev jo øvrigt meget hyppigt hjemsøgt af mennesker, som var kommet galt af sted med deres beskæftigelse med åndelige kræfter på forskellige måder. Fordi der er jo også lavpsykiske metoder med tarotkort og hvad hedder det, de her ønskeglas og hvad hedder det? At køre glas, som ja, ligesom ja, er populært og blevet fordannet. Netop, ja. Planchette kaldes det også, ja. Og der blev Martinus jo meget ofte hjemsøgt af mennesker, som gennem det at forsøge sig med disse ting, var kommet galt af sted med åndelige kræfter, som havde fået magt over dem på forskellige måder, og som de ikke vidste, hvordan de skulle komme fri af igen, og som han så i mange tilfælde, det lykkedes ham at hjælpe dem fri af. Men som jo netop bekræftede ham i hans advarsel mod det at inddrage sådanne metoder og kræfter, men i stedet for at forlade sig på bøndens muligheder. I Martinus' egen mission, som han kaldte det, var der jo også tilfælde, hvor at han ligesom anerkendte, at man må vente pænt på guddommen, til at det passer ind i billedet? Ja, nu er jeg helt specielt, hvad du tænker på, men i mellemtiden er jeg kommet i tanke om et eksempel på, ja, hvor Martinus i en krisesituation benyttede sig af bøndens, ja, princip og kom til et resultat, der var skilsættende for hans eget arbejde. Mm. Og det er netop dette, at hele hans arbejde har jo sin første fase og en meget lang periode i øvrigt,
været kendetegnet af uhyre svære økonomiske forhold. Blandt andet fordi han jo ikke selv ville gå på kompromis med noget som helst, der bare tangerede uhederlighed eller prostitution eller forsøg på at skabe opmærksomhed om sin person på en spændende måde, sådan at man af den vej kunne løse økonomiske problemer osv. Han var jo mildest talt meget moralsk i sådan nogle spørgsmål der. Og det medførte, at den sag, han stod for, den kørte med uhyre vanskelige økonomiske forhold. Og på et tidspunkt sker det, at det så at sige kulminerer på den måde, at revisoren henvender sig til ham og siger, nu har han gjort det hele op endnu en gang, og det er altså så håbløst, at han vil meget kraftigt anbefale, at man afleverer. Det gjorde man jo dengang, afleverede regnskaberne til politiet og erklærede sig konkurs. Og det følte Martinus var meget alvorligt. Det var det jo ikke mindst på den tid, og det var jo i 30'erne, på et eller andet tidspunkt i 30'erne. Så helt bortset fra de umiddelbare konsekvenser, det havde, det ubehageligt, så var det jo også meget mere skammeligt den der at gå konkurs, end det for eksempel er i dag, hvor man har konkursrytter, der lige har gjort det til en sport. Så han var jo dybt chokeret over det der. Og løsningen på det for ham, det var jo at henvende sig i bøn til guddommen. Og i det tilfælde, der sætter han sig i den kurvestol, hvor han havde sin indvielsesoplevelse, jeg har fortalt om tidligere. Der sætter han sig i denne kurvestol, fordi sådan instinktivt følte han, at det var ligesom det sted, det hele var startet, og det sted, hvor han ligesom, hvad skal man sige, ud fra et fysisk betragt, det var det fysiske sted, hvor han ligesom bedst kunne placere sig, så han kunne få kontakt med det guddommelige. Og her var det jo virkelig meget alvorligt. Og det gør han så også, beder han til Gud om at få en løsning på dette problem, om de skal gøre det, eller de ikke skal gøre det, eller hvad han skal stille op. Og der vender han så tilbage til revisoren og siger, meget afklaret, at nu havde han ligesom fået løsning på problemet. Han var blevet klar på, at de behøvede ikke at aflevere bøgerne til politiet. Godt nok var situationen så alvorlig, som revisoren havde beskrevet, men der ville komme en løsning på det, og den ville komme så betids, at ingen ville komme i vanskeligheder, fordi man udsatte det. Det var jo en stående udtalelse fra ham senere hen, og det følte han så stærkt, at det var der ikke nogen som helst tvivl om for ham. Og der kom så også en løsning, som jeg ikke skal komme ind på her, men som faktisk så dannede udgangspunkt for en varig løsning på sagens økonomiske problemer. Ikke sådan, at der nogensinde kom i virkelig smult vande, men man vendte aldrig tilbage til den alvorlige krise, som der opstod der. Så det blev reddet på stregen? Ja, det blev reddet på stregen, ja. Der er jo en bøn, der altid bliver hørt, ikke? Ja, hvad tænker du på? Ja, den, at vi selv ønsker livet. Ja, det er jo klart. Det er jo næsten en selvfølge. Men man kan jo sige, at hele tilværelsen, med alt, hvad man møder i den, uanset om det er godt eller skidt, rart eller det modsatte, så er det dybest set, Martinus kalder det jo for livets tale, det man møder som en del, som sin skæbne udformning, som sin skæbne dannelse. Det kalder Martinus jo for livets tale. Og det siger han jo, at dybest set, så er denne tale imødekommelse af menneskets bøn til Gud. En bøn, som det ikke er bevidst i dag, men som har været aktuelt på et tidligere tidspunkt, nemlig da det blev afgjort, at mennesket overhovedet tog ophold i den fysiske verden. Det er noget, vi vil komme mere ind på i en senere udsendelse om det store eksperiment. Men vi må gøre klart, at når vi er her, hvad mange jo kan undre sig over og finde højst besynderligt, når man tager de forhold og vilkår i betragtning, der gælder for de allerfleste mennesker. Og hvor man kan tilføje, at der er næppe noget mennesker overhovedet, der undgår at komme ud for alvorlige problemer på et eller andet tidspunkt i sit liv. Når vi overhovedet er her, så må vi forstå, at det er et udtryk for bønhørelse fra Guds side. For på et tidspunkt har det været det mest brændende ønske, det vi har bedt mest brændende om af alting, det er at komme ind i denne besværlige og tunge materieverden. Og når vi er her i dag, så er der altså et udtryk for bønhørelse. Og det kan jo nok synes lidt underligt nogle gange. Og det kan det jo være vigtigt at holde sig for øje, når man står i livets mange forskellige problemer og er udsat for den mere rigoristiske og ubehagelige side af livets talescene. Det er jo lettere, når det går godt det hele. Men når der er besværligheder, så kan man undre sig over, at man selv har ønsket det. Men alle de besværligheder, man kommer ud for, de er jo nødvendige virkemidler i den sags tjeneste at føre mennesket frem til det, der er målet med den fysiske tilværelse og opholdet i den fysiske verden. Og netop livets tale,
Det er jo en af de ting, som Martinus vendte tilbage til igen og igen og igen hele tiden. Det gjorde han jo blandt andet, når han ville klarlægge betydningen af såvel sit eget arbejde som andre, der havde været før ham. Han opfattede jo sig selv som en arbejder i verdensgenlysningsprincippets tjeneste, og det så han jo igen som sådan et stort forældreprincip. Ja, det skal vi høre lidt mere om, for det er faktisk der, vi skal hen nu. Ja. Vi skal hen og prøve at høre lidt nærmere om, hvordan et menneske som Martinus er at opfatte som en verdensgenløs, og hvordan dette princip egentlig virker. For vi har faktisk været de fleste andre principper igennem af de otte moderprincipper, eller moderenergiens udtryksprincip, egentlig er verdensgenløsens princip et, vi stadig mangler. Ja. Så hvis vi nu starter... Det er også relevant for bønden. Ja, nemlig. Ja. Hvis vi nu starter med at sige, at dybest set er princippet vel udsprunget af en plan, men også en bøn. Altså, princippet udspringer jo først og fremmest af den kendsgerning, at guddommen som levende væsen betragtet må opfattes som en slags forældrepar set i forhold til et hvert enkelt levende væsen, vi kan tænke på, mennesker, dyr osv. Og for menneskets vedkommende, der gælder det jo til forskel fra dyret, at det er blevet bevidst i sig selv, blevet bevidst i sit forhold til omverdenen, og gennem den bevidsthed, det har fået, at det også begyndt at interessere sig for muligheden af sit eget livs udspring, altså guddomsbegrebet. Det begynder mennesket, eller det er jo levende i mennesket. Og det er jo også det, der danner udgangspunktet for bønden i det hele taget. Martinus har fremstillet det på den måde, at man må se guddom som en slags forældrepar stillet over for mennesket, der så er barnet, er i barnets situation. Og det hænger jo sammen med menneskets underlegenhed, ikke mindst i en situation, hvor det ikke har kosmisk bevidsthed, og ikke kan overskue sit eget liv, ikke kender sin egen fortid, ikke ved, hvorfor det er her, hvor udviklingen fører det hen og så videre. Der er mennesket jo en situation, hvor det gang på gang har behov for hjælp i en eller anden forstand, og der er det jo netop, som vi har været inde på det, at bønden træder ind i billedet som en mulighed og som en naturlig måde at takle sagen på, når man ikke kan klare problemerne selv. Men hvis man ser på menneskets udvikling som noget, der er udtryk for en bønhørelse fra Guds side, og som noget, der er forbundet med en større plan, så gælder det også der, at guddommen overvåger denne plan på en sådan måde, at der også fra Guds egen side, og der kan man jo se Gud i rollen som forsyn, at der sender Gud på eget initiativ væsener ind i menneskets verden, med det formål at assistere mennesket i dets udvikling. Og når jeg kommer ind på det, så er det for at ligesom at sondre mellem de to påvirkningskilder, Martinus beskæftigede sig med, nemlig på den ene side den påvirkning, der udgår fra væsener, der optræder i forældreprincippets rolle, som det, han kalder verdensgenløser. Og for at give nogle eksempler på det, så kan man jo tænke på en skikkelse som Jesus eller Muhammed. De store religionsstiftere opfatter Martinus som verdensgenløsere, og det vil sige som væsener, der optræder i forældreprincippets rolle, fordi han ser jo på forældreprincippet som en institution, der har tre hovedopgaver at løse. Nemlig for det første at beskytte afkommet mod de farer, der kan true det på grund af dets umyndighed. Dels at undervise dem i de krav, der stilles til det, når det efterhånden når til skilsår og alder. Og samtidig at træne det i at opfylde disse krav på en sådan måde, at det allerede er fortroligt med det, når det når til skilsår og alder. Og det gælder også med hensyn til mennesket, den åndelige udvikling i mennesket, der er inde i, og som skal føre det frem til at blive det rigtige menneske, altså mennesket i Guds billede og lignelse. Også her står mennesket jo gang på gang over for problemer med hensyn til at finde kursen fremad. Og der er det disse verdensgenløsere, de spiller rolle på den måde, at de ud fra deres højere viden om tingene kan lægge et perspektiv frem for mennesket, herunder ikke mindst at fremkomme en række anbefalinger til, hvordan mennesket skal leve sit liv, hvis det vil være i overensstemmelse med Guds vilje, med Guds ønske, med livets love osv. Men her gælder det jo, at disse anbefalinger, nogle falder jo på stenet grund, og andre de falder i en dybere muld, og sådan, det var jo det, Jesus han kom med i sin lignelse med sædekornet, der faldt på forskellige områder. Det falder jo i forskellige jord, alt efter hvilken erfaring, der er til rådighed for de enkelte mennesker, der rent fysisk hører på disse anbefalinger. Og kort og godt, så forstår man jo kun rækkevidden af disse anbefalinger i henhold til det udviklingstrin, man befinder sig på. Og der, hvor man mangler at forstå dem, og det viser sig jo igennem ens villighed til og evne til at føre det ud i praksis, det, som man hører,
ved at føre disse anbefalinger ud i praksis. Der hvor man mangler at forstå det, der er der en anden påvirkningskilde, der sætter ind, og det er den, Martinus kalder livets egen tale. Og det er jo simpelthen de begivenheder og hændelser og problemer og alting, man kommer ud for i sin hverdag. Fordi denne hverdag og virkelighed, som man lever i, den kan man i hvert fald ikke komme udenom under nogen omstændigheder. Og derfor er det en påvirkningskilde, som man er nødt til at tage til efterretning og indrette sig på, så godt man overhovedet formår det. Og det vil vise sig hen ad vejen, at de anbefalinger, som verdensgenøserne kommer med, det er jo netop anbefalinger, der går på, hvordan man skal gribe sagen an, hvis man skal have sig et ideelt og lykkeligt liv, som det overhovedet er muligt i den fysiske verden. Så på den måde spiller verdensgenøsernes anbefalinger og livets egen direkte tale, de spiller sammen om at frembringe den erfaringsmængde hos mennesket, der i tidens fylde vil sætte det i stand til at gennemføre en tilværelse i den fysiske verden, der helt igennem er ideelt, som ikke er til skade for nogen som helst, og som helt igen er til lykke for mennesket selv. Og her taler vi for eksempel om den fase i det ene menneskerige, som vi har været inde på i den fysiske sektor, hvor mennesket faktisk vil være i stand til at kunne leve i overensstemmelse med disse love og med sin nyvundne kosmiske bevidsthed. Netop, ja. Netop. Disse verdensgenløsere, de har jo altid interesseret mennesket meget. For vores opmærksomhed har jo været rettet mod den autoritet, som de er kommet med, og selvfølgelig også de vink, vi har fået fra dem, i større eller mindre grad efter, som du siger, vi kan forstå dem, ikke? Hvad tror jeg? Men hvordan er egentlig deres betingelser, sådan rent inkarnationsmæssigt? Fordi Martinus har jo ligesom gjort rede for, at det var altså ikke lige sådan bare at kom smuttende ned og så tage en inkarnation og så lige fortælle dem alle sammen lidt om, hvad det handler om, og så gå igen, vel? Nej, altså der må man så sige, at rent generelt, så afhænger det jo af, at den påkendte verdensgenløses eget niveau, altså hvor han egentlig er hjemmehørende i rigerne. Hmm. Og hvis det drejer sig om verdensgenløser, der udgår fra det rigtige mennesker i, og der har vi i hvert fald Kristus som et eksempel, og man kunne godt tænke sig, at skikkelsen Krishna også gjorde det, fordi det, der ligger i hans lære, det ligger lige så højt, når det drejer sig om tolerance og næstekærlighed og tilgivelse osv., som det Kristus kom med. Men Kristus i hvert fald, han må se som en verdensgenløser, der kommer fra et rige, der ikke er af denne verden. Det sagde han jo netop også om sig selv. Og det må så være et rigtigt menneske, der findes på en anden klode i verdensalvet. Selvfølgelig kan det lade sig gøre, hvis han har tilhørt den fysiske del af det rigtige menneske, så kan det jo lade sig gøre via reinkarnationens teknik. Men det er ikke nogen let sag at få det gennemført. Det fremhævede Martinus også for sit eget vedkommende, at det havde været forbundet med forberedelser i den åndelige verden, inden at han trådte ind på det fysiske plan. Men simpelthen fordi, at udviklingsmæssigt, så har både Kristus og Martinus jo passeret det organismestadium, som vi repræsenterer for længe siden. Og det vil sige, at den talentkernebeholdning, de har til rådighed for og forbindelse med den fysiske materie, den er jo en helt anden støbning end det, der skal til for, at man kan forbinde sig med en krop som den, vi har til rådighed. Han sagde jo mange gange om sig selv, jeg føler det som om, jeg befinder mig i en abekrop. Det var rene ord på pengene. Det var jo et lille hjertesuk, men på en humoristisk måde. Han var jo meget humoristisk, og har det bestemt ikke med hovedet med nogen som helst lejligheder. Men det var jo samtidig en tilkendegivelse af, at der var en vis dybde i det, han gav udtryk for, nemlig at det at få verdensgenløserne inkarneret på disse lavere udviklingstrin, det var forbundet med overvindelse af problemer på det åndelige plan, fordi der ligesom skulle etableres en slags transformationsled imellem det niveau, verdensgenløserne kom fra, og så det fysiske niveau, han skulle inkarnere ned på. Der var det nødvendigt at etablere nogle åndelige transformationsled. Hvordan det så rent faktisk, rent teknisk gøres, har han ikke forklaret, men det var ensbetydende med inddragelse af forskellige væsener, som ligesom dannede en slags forbindelsesled imellem det oprindelige plan og så det fysiske plan, som verdensgenløserne optræder på. Og det er jo specielt noget, der gælder for verdensgenløsere, der kommer fra en sådan højere verden. Der findes jo også mindre verdensgenløsere, som for eksempel Moses kan sige sig at være et eksempel på, og som udmærker sig ved, at det er et menneske, der tilhører menneskehedens egen evolutionære fortrop, og som i kraft af det, den styrke som personlighed betragtet, de har udvist og indeholdt, at de så er blevet valgt til at spille en rolle som mindre verdensgenløser. Men verdensgenløser er han jo helt klart gennem bare det at give lovens 10 bud.
Og ser vi på de 10 bud, så er de jo klare anvisninger på, hvordan mennesket bør leve med hinanden for at opnå en ideel tilværelse, og dermed en tilværelse, der er i overensstemmelse med Guds vilje med mennesket. Og det er jo ganske høje moralske krav, der er i de 10 bud, når det kommer til stykket. Det siges jo, så vidt jeg husker, så siges det spøgefuldt, at der findes i verden 10 millioner love, som har til formål at sørge for, at mennesket overholder de 10 bud. Ja, det er nok ikke helt forkert. Så det viser jo, hvor høje krav der ligger bare i de 10 bud. Hvis vi nu vender os til de besværligheder, som du før omtalte med henblik på disse verdenskendsløseres mulighed for at komme ind i en fysisk krop, så er der jo også noget skæbnemæssigt, som man skal tage højde for. Det er vel ikke bare at bygge en krop og komme ordentligt ind i den og sørge for de rigtige gener og alle de ting og sager, men der er også nogle skæbnemæssige problemer, ikke? Ja, altså, der er jo det problem, der består i at yde verdensgenløseren beskyttelse, så længe hans opgave pågår. Altså så længe han er i færd med at løse sin opgave, eller skal nå frem til at løse den, fordi de skal jo igennem deres barndom osv., inden de når til den modenhed, der gør, at deres højere bevidsthed kan slå igennem, altså få indpas i deres fysiske hjerne, så de kommer til bevidsthed om deres egen sande identitet og herkomst og opgave osv. Og mens den tid går, og man tager i betragtning, at de jo lever i en særdeles farlig verden, så skal de selvfølgelig gøres til genstand for en passende beskyttelse. Og det er jo, som man blandt andet hører om Jesus, at han må flygte med forældrene til Egypten, og han bliver forskånet for det drab på børnene i Bethlehem osv. Det er jo eksempler på, hvordan han bliver beskyttet, indtil han når frem til at kunne beskytte sig selv. Og som et eksempel på, at han kunne det har man jo, da han besøger sin egen hjemby og prøver på at tale til folk i det, men hvor det viser sig, at en profet ikke er velset i sit eget fædreland, og heller ikke i sin egen hjemby, fordi hvad, der er det jo janteloven, den står ud med fuld flor. Det er jo bare ham derhen. Akkurat, ja, hvad kommer han her og stiller sig an for? Og hvor man jo sådan set prøvede på at skubbe ham ud over klippen og ombringe ham, og hvor det hedder sig, at han pludselig forsvandt iblandt dem. Og det er jo et eksempel på, at han kunne beskytte sig selv, når han vinde. Og dermed jo også et udtryk for, at når han så lod sig korsfæste, så var det fordi, han frivilligt gik med til det, for at løse den opgave, som lå i korsfæstelsen. Der har været mange verdensgenløsere igennem tiden, og også mindre. Måske kunne du nævne nogle af dem, og måske lige gennemgå deres mission. Jeg tænker på, hvis vi nu går tilbage til den første, vi møder, så er det vel egentlig Rama, der er den... Ja, han er første, vi har kendskab til, som sådan. Ja. Ja, han er vel egentlig starten på at lede os ud af, jeg vil lige vil sige, dyreriget. Ja, han er jo... Hvis man kan sige det sådan. Ja, han er jo starten på et forløb, man kunne kalde for menneskets moralske udvikling, moralske progression, hvor han spiller rollen som den, der introducerer begrebet i retfærdighed, blandt andet. Som også efter, hvad overleveringerne siger, introducerer reinkarnationsbegrebet, som introducerer en vis form for retfærdigheds- og barmhjertighedsbegreb i sammenhæng med hinanden, i det han jo dekreterer, at man skal behandle krigsfanger. Det var jo krigsfanger, det at blive krigsfanger dengang, det var jo en højst betænkelig affære. Men han gør det krav gældende, at krigsfanger skal, når krigen er overstået, behandles på lige fod med andre, og ikke diskrimineres på nogen måde. Og han indfører simpelthen en række ting, som er vældig nybrud lovgivningsmæssigt på den tid. Ægteskabet for eksempel? Ja, ægteskabet, ja. Og så vidt vides, er det også ham, der er ophav til astrologiens horoskoper? Også det hævdes, altså ja. Han introducerer dyrekredsen. Ja. Hans mission som sådan, hvad kan man sige om den? Hvad var hans formål med at lade sig inkarnere, og hvad var hans opgave? Ja, altså i mine øjne var det jo først og fremmest at introducere retfærdighedsbegrebet. Mm. Og det var han jo selvfølgelig nødt til at gøre gennem det at udøve en vis magtfuld indflydelse. Altså, fordi den samtid, han levede i, de ville jo ikke respektere noget, uden der var magt bagved. Så man må sige, at han er et eksempel på, at man må sætte magt bag ønsket om at udøve retfærdigheden. Men retfærdighedsbegrebet, det er i mine øjne det vigtigste træk hos Rama. Og så glider vi videre til den næste? Ja, den næste i rækken, som man kan tale om i den sammenhæng. Altså, jeg er jo ikke blind for, at der er mange andre, som kan komme på tale, men altså, hvis man ligesom skal tale om personer, der markerer en linje i menneskets moralske udvikling, så kan man jo tale om Krishna,
der introducerer næstekærlighedsbegrebet og tilgivelsesbegrebet og forsoningsbegrebet. Og på en måde, der faktisk er lige så ophøjet som Jesus. Så han er jo blandt andet kendt for at have sagt, at det er ikke nok bare at gøre det gode. Mennesket skal også være godt. Og hvis vi skal huske det, så siger han jo, for at give et eksempel på det krav til tilgivelse, han stiller, så siger han jo, at man skal ikke frygte det onde, men gå sammen med det og derigen vise det gode eksempel. Og hvis det onde får magt over en og fælder en, så skal man ligesom sandeltræet, der fældes af skovhuggeren, overføre sin duft til øksen, der fælder det. Og på den måde altså, repræsenterer han en moralsk holdning, der er udtryk for tilgivelse under alle omstændigheder. Og men alligevel lidt modificeret til sin samtid? Ja, altså det er jo der, hvor det er jo den der berømte samtale med Arjuna, men det vil måske nok føre for vidt, fordi det kræver, at man ligesom har indblik i det meget berømte skrift, der hedder Bhagavad Gita. Nå ja, man kan sige, at han gør faktisk en opfordring til et menneske til at gå i krig. Ja. Og der adskiller han sig vel væsentligt fra den næste? Det kan man sige, nemlig Kristus. Ja. Fordi han anbefaler jo også stadigvæk magten som et middel til at føre retten ud i livet i en samtid, hvor det ikke kunne undværes, kan man forenklet sige det. Mens Jesus jo så kommer som repræsentant for den absolutte tilgivelse, hvor der ikke er noget som helst forbehold af nogen art, og hvor der ikke er nogen anbefaling af magtudøvelse under nogen som helst omstændigheder. Og det er alle hans udtalelser jo faktisk udtryk for. Han siger jo, at man skal se sit svære i skeden, og for enhver, der ombringer med svære, skal omkomme med svære. Og man skal tilgive ikke alene 7 gange dagligt, men 7 gange 70 gange dagligt. Og det er så mange gange, så der bliver ikke meget mere at tilgive, hvis man gennemfører det program. Og hvis nogen står der på den ene kind, så skal der vende den anden til. Og hvis nogen vil tvinge dig til at gå 1 mil, så skal der gå 2 og så videre og så videre. Altså i hele hans anbefaling er det jo udtrykt, at mennesket har til opgave at tilgive et hvert andet væsen, en hvilken som helst anden handling. Og det er jo helt klart markeret, hvor han siger, at man skal elske dem, der hader og forfølger en og bede for sine fjender og så videre. Og i sit eget eksempel viser han jo det praktiske udtryk for det, ved ikke alene at tilgive sine bødler, da han hænger på korset, og man skal jo gøre sig klar, at det var jo den mest rabiate henrettelsesmetode, man kendte på den tid, den mest lidelsesvoldende henrettelsesmetode, man kendte på den tid. Men ikke desto mindre på korset, der ikke alene tilgiver han sine bødler, men han går i ovenikøbet i forbøn for dem og beder Gud om, at der ikke skal ske dem noget ondt, fordi de ved ikke, hvad de gør. Og på den måde, så er han ligesom selve indbegrebet af den holdning til livet, der hedder tilgivelse af næstekærlighed for enhver pris. Indimellem Krishna og Jesus, der har vi jo så en anden person, som også fremtræder og bliver en religionsstifter. Måske ovenikøbet en lille smule mod sin vilje. Men han er vel nærmest at betragte som en filosofisk, hvad skal vi kalde det, indslag i verdensgenløsning. Jeg tænker her på Buddha. Ja, det kan man måske diskutere. Altså, hvis jeg ikke kender til buddhismen, så opererer man jo slet ikke med noget gudsbegreb der. Så det er måske rigtigt at sige, at buddhismen det er en slags mentalhygiejnisk religion. Men ikke desto mindre, så er den jo udtryk for, at Buddha gennem sin indsigt i livets måde fungerer på, er i stand til at komme med en række anbefalinger til mennesker omkring ham. Anbefalinger om, hvordan de kan gøre sig fri af de problemer og hele den situation, de befinder sig i, deres binding til karmas hjul osv. Og på den måde er han jo under alle omstændigheder en verdensgenløser. Men som buddhismen har udviklet sig, så kan man måske sige, at den så samtidig har fået et vist eskapistisk element og også egoistisk element, fordi det jo i meget høj grad drejer sig om for den enkelte at sørge for sig selv, i modsætning til kristendommen, der jo anbefaler næstekærligheden som den højeste væremåde, og det loven og profeterne drejer sig om. Det at elske Gud over alle ting og sin næste som sig selv, det er jo opfyldelsen af loven og profeterne, efter hvad Jesus udtrykte. Og at han mener sine ting alvorligt, det siger han jo der, hvor han udtaler, at de som bare hører på ham, men ikke fører det ud i livet, det han anbefaler dem, de er som manden, der bygger sit hus på sand, og hvor storm og regn kommer og vælter huset, fordi det ikke kunne bestå. Mens den, der hører ham og samtidig fører det ud i livet, og det vil sige, tager sit eget kors og følger efter ham,
at det er så manden, der bygger sit hus på klippegrunden, og som er i stand til at modstå vandfloderne og stormen osv. Så dermed siger han jo, at han siger det ikke bare for, at man skal høre det, men også for, at man skal føre det ud i livet. Og det er jo en markering af, at hans anbefalinger, de tager sigte på at hjælpe mennesket i dets forsøg på at komme til rette med livet på en sådan måde, at det fører til en lykkelig tilværelse for den enkelte. Og denne lykkelige tilværelse kan man kun skabe for sig selv ved at arbejde for at skabe den for andre. Og dermed er kristendommen jo en langt mere social religion, end buddhismen er det. I mine øjne i hvert fald. Og efter Jesus, så kommer der jo også en masse impulser af forskellige art. Ja, altså der kommer jo Muhammed. Det skal man jo ikke glemme. Og hvis man ser på den samtid, Muhammed optræder i, og de sociale forhold og religiøse forhold, der var gældende på den tid, så er det, han bringer jo også et vældigt moralsk løft for de mennesker, som det henvender sig til. Blandt andet var det jo dengang almindelig skik, at man inden for beduinestammerne lavede en slags folketælling eller mandtal for at gøre op, hvor mange mænd der var, for de lå jo evige fighter med hinanden, og nogle omkom jo selvfølgelig ved de fighter, og så inden for stammerne gjorde man jo så mandtal ved visse tider og talte op, hvor mange mænd der var tilbage i forhold til de kvinder, der var for sove, og de kvinder, der så var for mange, og som man godt mente, man kunne undvære, de blev simpelthen slagtet på stedet. Og det modsatte Muhammed sig jo, at det forbød han, at det skulle finde sted. Og der er jo, altså på mange måder er islam, det er jo i allerhøjeste grad en dydens religion. Og det er jo også en monoteistisk religion, altså hvor man bekender sig til en gud. Så i det øjeblik, man tænkte sig, at islam ført ud i livet i den ånd, som det var tænkt fra Muhammeds side, så ville det være en stor velsignelse for verden. Mens den måde, man griber det an på, hvor man taler om hellig krig og jihad og udbredelse af islam i svært osv., det er i mine øjne lige så stor en misforståelse, det Muhammed egentlig ønskede som det, at kristne de førte korstog, er i modstrid med det, Kristus ønskede, at mennesket skulle virkelig gøre. Og inkvisitionen på den tidspunkt. Og i højeste grad inkvisitionen, ja. De pust, som verdensgenløsningsprincippet har pustet os med i nakken og forsøgt at stimulere os og hjælpe os med, de fortsætter jo også efter disse store verdensgenløsere, men måske nok i en lidt mindre målestok. Men dog på forskellig vis. Der har været mange filosofer og mange mennesker, som har haft kosmiske glimt og lignende igennem tiderne frem til i dag. Mm. Hvis du nu skulle fremhæve nogen, som du synes ligesom udtrykte, hvad skal vi sige, nogle af de samme grundlæggende idéer, som de store verdensgenløsere på selvfølgelig hver deres måde, hvem skulle det så være? Ja, så er jeg næsten nødt til at bede om et stikord for ligesom at forklare på, i hvilken retning. Ja, ja, altså, jeg kunne for eksempel nævne nogle af dem, der var på 300-tallet, altså Diogenes, og der var flere forskellige andre. Det var nu altså før Kristus, ikke? Ja, ja. Men der var jo en masse omkring 500 før Kristus, og en hel del 200-300 år efter Kristus. Men også op i middelalderen var der jo mennesker som Thomas Aquinas, perser, forskellige perser, og folk fra Mellemøsten, altså for det gamle Persien og det nuværende, hvad vi kalder Israel og Libanon og Zarathustra og så videre, som har gjort en hel masse ting. Jo, men det er jo folk på begge sider af over 0. Nemlig, ja. Ja. Der har været mange forskellige. Mm-hmm. Også op igennem middelalderen har der været nogle forskellige. Hvis man skulle sammenligne nogen, der kommer tæt på Martinus, så ved jeg, at der er en særlig en, som du holder af. Nå ja, det er jo, hvis vi retter os imod det, man kalder mystikertraditionen. Ja. Og det er jo Jacob Böhme, som jo fremkommer med en række synspunkter. Altså hans arbejde, det tager jo også udgangspunkt i et klart kosmisk glimt. Og det forårsager på den måde, at han sidder vist nok i et værtshus. Og så falder hans blik på et sted på en tinkande eller en tintallerken, hvor solen sådan lige rammer i et punkt og stråler tilbage. Og i det øjeblik, han ser i det punkt, så får han pludselig sådan en kosmisk glimt, der giver ham indblik i en masse ting af den guddommelige virkelighed. Og det bruger han jo så resten af sit liv til at formulere i skrift og tale, hvorved han selvfølgelig bare sig i modsætningsforhold til den etablerede kirke. Men en meget stor del af hans synspunkter
findes jo den dag i dag overleveret, og der kan man jo se, at han opererer med ting, som meget minder om det, Martinus taler om. For eksempel, der hvor Martinus taler om grundenergi, taler han jo også om grundlæggende energier, som han ganske vist kalder noget helt andet, potasker og sådan nogle ting. Men ikke desto mindre har han indtryk af nogle fundamentale ting, der kommer meget nær det, Martinus taler om, som kosmiske skaberprincipper og den slags ting. Og Jacob Bøhme er jo også opmærksom på, eller bevidst i, at mennesket har en fortid bag sig, hvor det var dobbeltpolet, og vil have mulighed for at opnå det igen. Ja, han var skomager. Han var skomager, ja. Og blev det hele sit liv? Og var det var trofast mod den gerne hele sit liv, ja. Han var jo et meget ydmygt menneske, som også bare de forfølgelser, han blev udsat for, med stor tålmodighed. Og mystiker gerningen, det var der mange. Der var mange andre end lige Jacob Bøhme, men hvis man skal sammenligne noget med Martinus, så ligger så det der. Så tror jeg nok, man må pege på ham. Men altså, hvis man tager en anden, som Mester Eckhart, jeg tror, han er fra 1200-tallet deromkring, så har vi jo også det, at et menneske, som nødvendigvis må have haft kosmiske glimt, som har givet ham indsigt i først og fremmest sammenhængen mellem mennesket og guddommen. For det taler han jo meget om, at mennesket er Gud, og Gud er mennesket, og han peger på sig selv, at han er lige så meget som Kristus, og det gælder faktisk for alle mennesker, at de er Kristusvæsener i svøb, og er under alle steder repræsentanter for guddommen. Så det har han, denne sammenhæng mellem Gud og mennesket har han gennemskuet og gør meget ud af sine prædikner og traktater. Og det er han til forskel for de fleste i sin samtid, for han var jo højst teologisk kyndig samtidig, så talte han jo et jævnt tysk, mens hans kollegaer de talte jo latin, og talte i et sprog, som folk næsten ikke kunne forstå, hvis de overhovedet kunne forstå det. Men han blev jo meget populær, fordi man forstod, hvad han sagde, først og fremmest på sproget, men også fordi han forstod at lægge det frem på en sådan måde, at det talte til folk. De forstod det måske ikke i dybden, i den mystiske dybde, om man så må sige, men det gjorde dybt indtryk på dem, og de følte, at Gud blev bekræftet på en sådan måde, at han kom i nærheden af mennesket, for ellers var han jo noget, der svævede der langt ude i den fjerne horisont. En nyere mystiker er jo Swedenborg, den svenske Swedenborg, der var en stor videnskabsmand, som også havde åndelige oplevelser, der gjorde ham bevidst i Gud som virkelighed og sider af den åndelige verden og forskellige overfysiske love, der virker og sådan nogle ting, som han jo også prøvede på at forklare sin samtid uden større held, fordi man forstod det simpelthen ikke, og man forstår det jo dårligt den dag i dag. Og man forstod jo slet ikke, at en sådan anerkendt videnskabsmand ville befatte sig, for han satte jo sådan set en meget stor del af sit slutliv af til at beskæftige sig med det åndelige. Ja, han havde nogle vældige psykiske evner til at opleve de ja, åndelige verdener og sådan. Ja, ja. Han gav jo opkald på sin akademiske position og den sociale status, han havde, i et vist omfang i hvert fald, for at dyrke det andet. Således har der været mennesker igennem tiden, som har haft glimt, som har mærket noget, som har sat det i forbindelse med biologiske, kemiske, naturvidenskabelige studier, sat dem i forbindelse med medmenneskelige tanker og på alle mulige måder. Ja. Og man kan så sige, at så kommer Martinus pludselig. Det kan man jo sige. Og man kan jo her tilføje, at de mennesker, altså de skikkelser, vi har talt om, enten de har været store eller små, de må jo ses som båret frem af det, Martinus kalder kosmiske verdensimpulser. Det har vi jo været inde på tidligere. Men han taler om disse kosmiske verdensimpulser, som i virkeligheden guddommelige kraftimpulser, som gennemstrømmer universet og beliver de kloder på deres vej, som de passerer, og i henhold til de udviklingstrin, de pågældende kloder befinder sig på. Og dermed må man også se på disse mystikere og andre skikkelser inden for videnskab og kunst og så videre. Man må se på dem som væsener, der ligesom bæres frem med hensyn til de ekstraordinære evner, de har, og som gør, at de bliver større eller mindre lysfyr for mennesket, for deres samtid og for deres eftertid. Det må man se som noget, der er båret frem af de kræfter, der er indeholdt i de kosmiske verdensimpulser. Og på den måde må man også se på hele den videnskabelige forskning, der er foregået, selvom den jo ikke er humanitær i sit sigte, og meget ofte heller ikke i sit indhold. Her tænker jeg på sådan noget som vivisektion osv.
så må man alligevel se på hele den erkendelsesproces, der videnskaben er udtryk for, som noget, der også bæres frem af en kosmisk verdensimpuls. Men videnskaben, som jo er et forsøg på at komme til klarhed omkring den fysiske virkelighed, og som jo tager sit udgangspunkt i et forsøg på at komme ind til erkendelse af den inderste sandhed om virkeligheden, fordi ordet fysik, det er jo den hårdeste videnskab inden for naturvidenskaberne, fysikken. Og fysik er afledt af begrebet fysis, og det betyder egentlig tingenes inderste sande natur. Og det, der var fysikkens ærne til at begynde med, det var netop at komme til klarhed omkring tingenes inderste sande natur. Og da fysikken startede, der var fysikerne som Kepler og Galilei og Newton, de var jo egentlig dybt religiøse i deres grundvold, i deres grundlag. Det har man så forladt siden, og resultatet er, at vi i dag har en naturvidenskab, der er agnostisk, altså er uden interesse for, eller uden tro på og tillid til det åndelige som en virkelighed i sig selv, hvorimod man ser på det som noget, der er afledt af det fysiske, som er et produkt af det fysiske. Så det man gjorde, det var egentlig, at man fra starten ville undersøge Guds krop. Ja, og så ender man med at erklære Guds død og afskaffe ham. Og der kan man sige, at det er jo et slags negativt resultat. Men ikke desto mindre, så har fysikken taget sit udgangspunkt i et forsøg på at nå frem til denne inderste erkendelse af virkeligheden. Og det er jo et religiøst ærende, når det kommer til stykket. Når vi nu har bevæget os igennem den række af forskellige impulsmager, så ender vi jo der, hvor vi skal i den her udsendelsesrække, nemlig Martinus selv. Ja, fordi der kan man så sige, at videnskab, man kan ikke forbigå videnskaben som en meget stor indflydelsesfaktor. Det er vi jo klar over alle sammen, når man ser på den rolle, videnskaben har spillet for den teknologi, der i så høj grad præger vores verden på godt og ondt. Men videnskaben er jo også ansvarlig for, at man har hele den materialistiske livsholdning, som er udbredt i Vesten, og som jo netop er agnostisk og ateistisk i meget stor målestok. Og tager man dette i betragtning på den ene side, at masser af mennesker er blevet ateister, altså blevet gudsfornægtere, der tror ikke på Gud, der tror ikke på noget åndeligt, der tror, at når man er død, så er man død, så er der ikke mere, og tror ikke, at der er nogen mening i tilværelsen osv. Når man tager det i betragtning til den ene side, og så tager de negative frugter af videnskabens udvikling i betragtning til den anden side, for eksempel alle disse frygtelige drabsvåben, der findes, atombomber, bakteriologiske våben og kemiske våben, og de farer, der ligger i den helt nye mulighed for genmanipulation osv. Når man tager alle disse ting i betragtning og sammenholder det med den enorme åndelige rådvildhed, menneskeheden befinder sig i, og de umådelige lidelser, der er udbredt over hele verden, såvel i den beskyttede som i den ikke beskyttede del af verden, så kan man sige, at verden er i en situation, der er typisk for de tilstande, der råder, når en verdenskendøse kommer til syne. Og jeg må personligt sige, at jeg opfatter så Martinus som svaret på denne situation, eller i hvert fald et af svarene på denne situation, og i mine øjne et yderst vigtigt og meget centralt svar på denne situation. Fordi sætter man sig ind i det arbejde, Martinus har lagt frem i sine værker, i sine bøger, symboler og foredrag osv., så kan man se, at det er på den ene side en virkelighedsbeskrivelse, en redegørelse for, hvordan virkeligheden er. Ikke bare den fysiske virkelighed, men også den åndelige virkelighed, der skjuler sig bag den fysiske virkelighed, og som er dens grundlag, som er den fysiske virkeligheds grundlag. Alt dette gør han omhyggeligt rede for i det, man kunne kalde en verdensbeskrivelse, en virkelighedsbeskrivelse. Eller verdensanskuelse hedder det jo traditionelt inden for filosofien, når det drejer sig om at tegne et landkort af virkeligheden. Og det er sådan set det, man kan sige, Martinus har gjort. Han har tegnet et meget præcist søkort over virkeligheden, både den fysiske og den åndelige virkelighed. Og som en konklusion af det, denne virkelighed rummer i sig, fremlægger Martinus så også en livsanskuelse, det vil sige et sæt normer for, hvordan menneskets adfærd burde være, hvis mennesket ville tjene sine egne sande interesser. Og dermed bliver han et portræt af en verdensgenløser. Dermed bliver han sådan set et billede på det, ja. I høj grad, ja. Han bliver et klassisk eksempel på en verdensgenløser. Fordi dels vil det at sætte sig ind i den virkelighedsbeskrivelse, som han har fremlagt, dels vil det medføre et helt nyt syn på sig selv og på andre mennesker, på dyr, på planter, på kloden osv. Et helt nyt syn, som ved sine pointer vil tilskynde mennesket også til en helt ny adfærd, og samtidig så anbefaler han jo også reguleret gennem en masse eksempler en helt ny adfærd, for eksempel vegetarisme, at tage hensyn til det afsjælede legeme, en masse forskellige ting. Medmenneskelighed. Medmenneskelighed. Ja, på forskellige måder. Ja.
opfatte os alle sammen som værende et led af forsyn. Netop ved at afstandtagen fra enhver udfoldelse af dræbende princip. Alene igennem sin udtalelse om, at man skal udstille begrebet fjender af sin bevidsthed, viser han jo vej i samme retning, som Kristus gjorde. Så man kan sige, at hans arbejde, det er en slags videreførelse af det, Kristus stod for, i det han her fremlægger en virkelighedsbeskrivelse, man kan se som en præsentation af alle de mellemregningsfaciter, som Kristus ikke kunne komme ind på i sin tid. Og han siger jo også om sig selv, at jeg kunne give meget mere, end jeg har gjort, men I ville ikke kunne bære det. Altså, Kristus sagde Jesus i sin tid. Og så lover han jo, at der vil komme svar på disse ting senere hen. Og disse svar er i mine øjne præsenteret af Martinus. Ikke fordi jeg skal forhærlige Martinus på bekostning af nogen som helst andre, men hvis man skal kalde tingene ved deres rette navn, så må man sige, at Martinus er en verdenskendløser, der imødekommer det enorme behov for viden, afklaring, forståelse og vejledning som menneskeheden i dag. Klart ved hele sin situation viser, at den har behov for. Og det er noget, at Martinus er en klar repræsentant for det store forældreprincip, fordi han kommer netop og gør et forsøg på at beskytte mennesket mod de farer, der lurer på det. Samtidig underviser han mennesket på det niveau, de befinder sig med hensyn til, hvordan de skal gribe tingene an, for at klare situationen i øjeblikket, og for at bevæge sig frem mod en virkeliggørelse af det, der er målet med den menneskelige udvikling. Og gennem de anbefalinger til praksis, som han også kommer med, så præsenterer han jo også mennesket for en række praktikopgaver, som det må tage fat på, hvis det vil komme videre. Så og det er jo de tre klassiske opgaver, en forældrepart har, at beskytte, at undervise og at stille krav til ydelser. Sådan en verdensgenløser, som vi nu kan inddrage Martinus iblandt, der bliver jo tit bedt til sådanne mennesker. I hvert fald i de traditionelle verdensreligioners base, kan man sige, ikke? Altså, jeg tænker på Krishna, jeg tænker på Buddha, jeg tænker på Jesus, jeg tænker på Muhammed, de har været genstand for en voldsom opmærksomhed. Ja, det er klart, tilhængerne fokuserer jo uvilkårligt på disse væsener, og dermed kan man sige, så opnår de pågældende verdensgenløser jo den opmærksomhed på deres person og væsen, som de måske har savnet på det tidspunkt, hvor de rent faktisk levede, fordi de fleste af dem, altså både kristne og Kristus, blev jo henrettet under grufulde omstændigheder. Så i deres samtid var der jo grænser for, hvor meget man ville høre på dem og interessere sig for dem personligt. Men det kan man jo så sige, det rådede sig så både for senere igennem den enorme opmærksomhed, der er rettet imod dem. Men samtidig kan man sige, at der så ligger en fare for, at det, der er deres egentlige hensigt, det bliver så mere eller mindre overset. Ja, et typisk eksempel, hvis du tager til Sri Lanka og tager til byen Kandy, så er der et stort, flot buddhistisk tempel. Og der ligger en af Buddhas tænder. Den bliver fodret 3 gange om dagen. Tanden. Jeg ved ikke, hvem der spiser den, formodentlig præsterne. Ikke? Men når man ser på buddhismens grundlæggende holdning, så var netop tilbedelse af en person, det var jo langt væk fra den realitet. Og alligevel nu bærer man jo altså mad til Buddhas tand 3 gange om dagen. Også i dette øjeblik, hvor vi sidder her. Jo, man kan også for kristendommens vedkommende sige, at den blev jo meget hurtigt afsporet. Alene derved, at man jo i stedet for at begynde at praktisere kristendommen, så begyndte man jo i højere og højere grad at praktisere det, man kan kalde kristologi, altså interesse for Kristi person. Og herunder den interesse, der giver sig udslag i, at man ser på Jesus som et soneoffer, altså et offer, der skal forsone den straffende hævnende Gud med den syndige menneskehed, for at Gud på den måde kan komme til rette med denne syndige menneskehed. Hvorimod det at praktisere Kristi lære, altså føre kristendommen ud i livet i praksis, det kommer man jo ikke nær så meget op i. Det er også meget sværere. Det er også meget sværere. Og på den måde kan man sige, at opmærksomheden på Jesus, den sker i nogen grad på bekostning af det, der var hans egentlige ærne, nemlig at vise mennesket en vej, der fører frem til erkendelsen af livet som en evig realitet for den enkelte. Er det sket? Vil det ske også for Martinus? Jeg tror helt afgjort, man må se i øjnene, at der vil vise sig tilløb til det, til kultdyrkelse omkring Martinus' egen person. Men i og med, at han har fremlagt sit værk i bogform, og at der fra det instituts side, som han har grundlagt, gøres et meget ihærdigt og nidkært arbejde for, at dette kildeskrift, dette kildemateriale fra hans egen hånd, ikke skal forvanskes på nogen som helst måde, hverken i de danske udgaver, i deres genudgivelser eller i de oversættelser, man arbejder med, der er der jo sikret, at der ikke kan være nogen som helst tvivl om, hvad Martinus har sagt.
I hvert fald. Skriftligt. Og skriftligt, ja. men man har også hans foredrag på bånd og så videre, ikke? Så der er mulighed for at gå tilbage til kilden og se, hvad der er blevet sagt. Og så er det jo så igen op til mennesket selv at veje og vurdere det i relation til den situation, menneskeheden befinder sig i, de behov, mennesket har. Og der fremgår det jo klart af Martinus' eget arbejde, at hans egen person er underordnet. Hvorimod det, han har fremlagt, det er det vigtige, det er det, det drejer sig om. Og han fremhæver jo i sine egne tekster gang på gangen, at i højere grad end at fokusere på verdensgenløseren, så ligger der en opgave for mennesket i at fokusere på guddommen som væsen betragtet. For godt nok er verdensgenløseren Guds repræsentant og advokat, kan man sige, men verdensgenløseren er ikke guddommen som helhed. Og det, der er målet for menneskets udvikling, det er at blive bevidst i Gud som et levende væsen, som det enkelte menneske selv er en del af. Og det er jo ting, der taler for, at hvert forsøg eller hvert tilløb til kultdyrkelse omkring Martinus' person, den vil meget hurtigt strande. Dels fordi den vil savne næring, fordi Martinus selv har gjort alt, hvad han kunne for at skabe så lidt materiale for den som muligt. Og han har jo altid holdt sin person enormt i baggrunden. Og samtidig ligger der jo i hans tekster klart åbenbart eller fremlagt, at det er nogle helt, helt andre ting, det drejer sig om. Nemlig i virkeligheden at praktisere næstekærlighed. Og så længe mennesket ikke kan praktisere ren næstekærlighed, så i det mindste forsøge bare at opfylde den norm at handle mod andre, som man gerne selv vil behandles.